Det her er forfærdeligt. Det her er så godt. Hej med alle sammen, og velkommen til nok et forfærdeligt spil. Det her det er Fight of Gods, et spil, som associeres til Jesus, som Steam anbefalede mig. Lad os spille noget arcade. Det her, det er, lad os tage den breezy. Det her er simpelthen et kampspil med guder. Og andet? Hvad? Jesus, Zeus? Ah, Amaterasu, ligesom Vokami, Odin, Buddha, nogle andre. Anu, Moses? Hverken Moses eller Jesus er guder. Julemanden er med i det her. Jesus Christ. Ja, Jesus Christ, lad os kaste os ud der. Det her er simpelthen et spil, som Steam sagde sådan, det her spil vil du kunne lide. Og så var jeg sådan, ja, hvorfor ikke? Det er åbenbart et tydeligvis et forfærdeligt grimt spil, som er, jeg vil gætte på, også et mobilspil. Det ligner en mobilkonvertering. Jeg håber, det er en mobilkonvertering. Men spillet er åbenbart blevet bandlyst i nogle lande, hvilket har fået det til at eksplodere på Steam. Eller i hvert fald, det har fået gode anmeldelser, jeg vil ikke sige det. Sand for the people. Er det bare én person, der har lagt stemme til det hele her? Jesus Christ. Nej, Buddha flyver bare. Hvorfor har Jesus sådan, så han slår simpelthen med korset? Jeg synes, er det, wow, det er sygt tamt at se på der. Ho? Okay, så der grabbede jeg lige. Det grab er, er det ikke bare, vent lige lidt. Er jeg bare Jax fra Tekken i virkeligheden? Bare sådan reskin? What? Hvad var det? Nå. Hvad lavede jeg? Jeg tror, det var min ultimate, det der, som jeg på en eller anden måde til at føre af, når jeg gav Buddha høvl for hårdt som Jesus. Det her er forfærdeligt. Det er sindssygt dårligt, men jeg har ventet med at lave den her video noget tid, fordi jeg sådan, jeg købte det her spil for ikke særlig mange penge. Heldigvis bare, jeg har ikke brugt mange penge på det her. Jeg brugte sådan 30 kroner eller sådan noget. Fordi det vist også var på tilbud. Men, men det er sådan et spil, jeg har ventet med, og sådan, jeg var sådan, når jeg har en død periode på et tidspunkt, hvilket er lige nu, så vil jeg lave noget med det her spil. Åh, wow! Og vi er nødt til at komme videre i det her spil. Fordi, jeg er nødt til at se, nogle af de andre. Ellers så kommer vi lige ud af spil. Okay, hvad er mit liv før? Det er videre? Åh, nej, jeg matcher ikke nok. Kan jeg ikke lave det der igen? Oh! Helligt KO! Det er et forfærdeligt skodspil, seriøst. Hvad sagde han? Han tager meget badass ud. Okay, mod Odin, vi er nødt til at spille med Jesus mod julemanden på et tidspunkt, jo. I'm back for the people. I'm back for the people. Sagde han Asgard, eller for Asgard. Jeg har virkelig min lyd skruet mega meget ned, fordi sådan titelmenuen var bare sådan mega meget lyd. Wow, jeg regner ikke med at lave mere af det her. Men hvis I underholder, så håber jeg, I vil like videoen. Hvad skal vi ikke sige? Skal vi ikke? Nej, det er væk. Hvad? Okay, hvis den her video får 50 likes, så laver jeg mere med det her spil. Lad være med. Ej, det er en god idé. Det er nok, så får det ikke folk til at like, fordi der er ingen, der gider at se mere af det her. Jeg skulle bare lige til at sige, det var sådan, det er måske en dårlig idé i virkeligheden. I styrer det selv. Det her er sådan en throwaway video alligevel. Jesus, altså. Altså, det er jo ikke, altså jeg vil gætte på, at det bare er ribbet fra nogle andre kampspil der. Det her er mit favoritslag. Det skal jeg altså lige huske. Kan jeg bare vinde? Det her, det virker ufattelig kraftigt, gør det ikke? Det er som om, at de ikke blokerer det her nogensinde. Heja! Wow, hvorfor det er sjovt. Er det et spark eller noget? Det er totalt unfair, det her slag. Jeg kan ikke gøre noget. Eller han gør i hvert fald ikke noget. Wow, lad os se, om vi kan. Nu kommer jeg til at lave noget andet. Sorry. Jeg tror måske, jeg regnede ud, hvordan den anden lavede. Var det sådan her, så dobbelt? Whoops, og nu får jeg høvd. Var det sådan her, så dobbelt? Okay, jeg tror. Nå, han gik direkte ind i den. Lad os færdiggøre med det her. Jesus Christ, lad være med at købe det her spil. Okay, hvis ikke det er julemanden næste gang, så går jeg ud, så spiller jeg som julemanden. Yes! Tak, Jesus! Nej, undskyld. Jeg regner ikke med, at der er nogen, der klikker på den her video, hvis de sådan er. Ho, ho, Merry Christmas! Hvad? Merry Christmas! Det her er muligvis det bedste spil nogensinde. Ej, lad os prøve nogle andre.
Ja, jeg skal lige lade ham angribe os lidt. Han slår med maven. Han kaster med gaver. Han tog et billede med os. Nå, ligesom i sådan supermarked. Du gør det igen. Det er simpelthen hans grab, eller hvad? Oh. Wow. Hvad? Var det hans ultimate? Det var som om, han missede mig der, men han kunne et eller andet. Jeg ved faktisk ikke, hvad han gjorde. Det var som om, det stoppede hele spillet. Det her er sindssygt. Det her er Jesus mod julemanden. Det her, jeg spiller et kampspil, hvor jeg spiller Jesus mod julemanden. Det her er sygt dumt, mand. Lad være med at støtte det. Det er faktisk lidt sjovt. Okay, nu skal jeg lade være med at gøre det værre, der. Jeg har det lidt morsomt lige nu. Og måske vil det... Okay. Det kunne måske være sjovt at spille mod nogen, man kender, eller et eller andet sådan, et eller andet, når man... Ikke at sige, at jeg skal drikke, men seriøst, hvis man sidder fuld og så bare sådan... Eller bare stener og bare keder sig, så bare sådan... Hey, skal vi spille Jesus mod julemand? Og bare sådan, den julekalender kan jeg ikke. Ej, nej, nej. Tro mig, det bliver godt der. Wow, jeg er bottenmasse. Det er godt spillet bottenmasse i, som I nok også skal høre. Sådan der. Wow. Jesus Christ, det her spil sucks. Men det er meget sjovt. Nå, lad os prøve at se, om vi kan komme endnu længere. De der alfa bagved er weird. Okay. Er det her så King for Tekken? Please. Lad det være det. I'm back for the people. Det kunne godt være King. Jamen lige slå. Jeg har mærket sted at tage fat i ham, hva'? Jesus, hvad laver du? Du kan bare tage fat i om mandens liv, du behøver ikke. Altså, du behøver ikke... Det der, hvad du laver der? Sorry. Jeg vil bare lige... jeg vil bare lige slå dig. Nej, okay. Det ender bare med at få nogle sure abonnenter, der var sådan... Jeg er kristen. Det her skal du. Du skal ikke gøre det her mod... Jesus! Okay, jeg har det meget sjovere, end jeg burde. Okay, det må jeg nok tilstå. Jeg har det meget sjovere, end jeg burde. Det her spil er sygt dumt. I forhold til, at jeg har spillet en... Det er også det er sjovt. Jeg har spillet en Justice igennem. Wow, vent, hvad? Åh, det var en fed combo. jeg er et fucking barn. Undskyld. Nej, jeg må gerne bande sådan. Nej, det er måske sådan en video, jeg netop ikke må bande. Men... jeg er ligeglad. Det er fint, hvis I er religiøse. Jeg er ikke. Men, kaffe. Var det det? Jeg elsker det her. Den her video er bare sådan 180 grader. Hold kæft, hvor er det dumt, det her. Det her, det er faktisk ret godt. Hvad for fysik på hende der? Jeg tror, de spillede frøs, det vildt. Hvad jeg ved ikke, om hun lød nordisk, men fair nok. Nå, men på hende, der er han sådan lidt mere sådan, der holder han normalt på hende, men Anubis der, han skulle holde sig anderledes. Det er helt sikkert. Det er, jeg elsker det her. Whoops. Okay. Det er som om, jeg bare skal bruge den her. Det er det B, jeg bruger. Jeg bruger en Xbox One. Wireless controller til PC. Forresten, virkelig god controller til PC. Så længe I køber en dongle, sådan en man forbinder med den til PC. Den fungerer ikke særlig godt med Bluetooth. Det er bare lige så heads up. Den er nederen at forbinde med, og den fik nogle af mine spil til at hakke og sådan noget. Det var vildt irriterende. Rimelig dårlig funktion. Men nu har jeg købt sådan en dongle, der ikke kostede særlig meget. Den officielle. Og nu... Nu kører den bare, mand. Nu er det ligesom min gamle Xbox 360 controller, jeg brugte før. Det er sådan en controller, hvis du skulle være i tvivl. Hvor den med? Er den med her? Kan jeg spille imens her? Det kan jeg godt. Ja, sådan skal jeg se, at jeg får spillet spillet. Ikke at der er nogen, der vil være overrasket, tror jeg. Amen. Gjorde det perfekt? Fik hun ingen slag ind på mig? Jeg kiggede næsten ikke på skærmen. Jeg har den også på easy, ikke? Jeg har den ikke på very easy. Wow. Jeg tror, jeg gennemfører... Med Jesus gør jeg, ikke? Eller hvor mange skal jeg kæmpe mod? Hvor meget har jeg været igennem? Jeg elsker den intro. Det er en fed arena. Han er ikke så høj, som jeg troede, Zeus. Det er der et eller andet. Nu er han bare sådan...
Okay, nu skal jeg bare bruge B. Det er det, jeg bruger. Jeg tror, B er en heavy en art. Wow, hvad var det? Hvordan gjorde jeg det? Hvordan gjorde jeg det der? Sådan der. Wow, kan jeg bare blive ved med det? Eller bruger jeg noget specielt, når jeg gør det? Ej, det gør jeg ikke. Okay, så jeg og så... Wow! Oh yes. Vi har den. Vi har den ikke. Vi har den! Og med jeg har den, så mener jeg, jeg har den ikke. Oh, der. Yes, yes! Wow! Oh! Okay, jeg tror, det her spil er bare broken. Det her er meget sjovere, end jeg troede. Meget sjovere. Wow. Oj, wow. Jeg er sikker på, at vi... Jeg er sikker på, at man kan... Uh-oh. Jeg elsker, hvordan Jesus var sådan nede foran... Nede foran ham. Okay, jeg skal bare lige bruge den her. Det var ikke den der. Var det ikke sådan her? Hallo? Okay, har jeg gjort det forkert før? Sådan der! Åh, den foran! Nice. Det... Nej, men jeg tror, det er så ødelagt, det her spil. Altså, det virker som om, at jeg kan juggle dem i forhold til, jeg... Button... Wow, ja. Jeg er sikker på, at hvis jeg var rigtig spiller der, så ville jeg kunne holde den kørende i en meget længere tid. Ikke sådan noget Killer Instinct-style, hvor det giver mening. Åh, nej. Jeg har ham næsten. Jeg har sådan en idé, om jeg stadig gerne ville blive god til kampspil. Måske lige frem det her. Men sådan, det kunne være fedt. Jeg elsker at se kampspil. Sådan noget Evo. Hvis I prøver at søge på EVO. Og så sådan 2018 eller sådan noget, for eksempel. Jeg kan ikke huske, om det blev afholdt det år. Det ved jeg ikke. Jeg er helt så bange. Ready? Ready? Nå, jeg kan ikke huske, om det er... Wow, hun er lille, mand! Jesus Christ, hun er lille! Er det en... Hun er sådan underlig lille. Hun er sådan mindre end et barn. Er det bare fordi, det er sejt, at hun har en økse? Jeg tæver hende alligevel som Jesus. Seriøst, jeg... Det her spil er så meget bedre, end det burde være. Hvordan holder han... Kan hovedet holde på hende, hvis han gør sådan her? Okay, det gør han. Det kan han godt. Åh, hun fløj langt der. Nej, men Evo er mega fedt at se. Det er professionel... jeg skal ikke engang trykke noget. Jeg troede, jeg skulle trykke noget. Jeg kan bare trykke B sådan her. Nå, jeg troede, jeg skulle trykke frem. Okay, du er... Onion rings! Du... Hvad var det, jeg gjorde der? Hvad du laver? Jeg ved ikke, hvad det var. Det var da ny. Nå. Round two. Hvordan gjorde det? Han lavede et eller andet specielt der. Hun rører så langt tilbage, mand. Det er så unfair, det her. Nej! Nej! Okay, men jeg har den der nu. Okay, det var ikke den. Jeg er nødt til at vinde på den her. Okay, jeg rammer hende ikke. Jeg rammer hende ikke med det her. Okay, og hun slår bare nedad. Okay, det er ikke sådan super optimalt. Lige om lidt, så får mig. Jeg rammer hende ikke. Wow. Du rammer mig ikke på den her måde, gør du? Ej, det vil jeg faktisk gerne se. Jeg rammer hende kun, hvis hun... hvis hun hopper eller sådan noget med den der. Ej, kæft, hvor er det dårligt der. Nå ja, men Ivo, mesterskaberne i kampspil. Jeg vil sige til alle, hvis man skal prøve at introducere nogle nye mennesker til... Eller nogle mennesker, der ikke ser spil generelt. Så så altså sådan i for. Jeg skal bare høre det. Okay, der kunne de sige noget. Tydeligvis, det er nok ikke vesterlændingen, der har lavet det her spil. Så der var nogen, der kunne noget på et sprog der. Potentielt. Ja, altså prøv at høre, det er sjovt nok det her. Det er meget bedre, end jeg troede. Jeg tror, jeg lader det her forblive installeret på min computer. Fordi det her, det skal jeg da prøve med Birgitte. Hør sådan, Birgitte. Jeg siger du til at spille Jesus kampspil? Sådan, hun er bare sådan, jeg slår op. Nej, sådan, du bliver for mærkelig, Thomas. Jeg elsker det her. Hej ja. Det her, det er Amaterasu. Hvis I kender det spil, der hedder Okami. Jeg har en kæmpe sådan... jeg elsker at slutte af på det der. Sådan en kæmpe LP eller sådan nogle vinyler.
med soundtrack af det spil. Det er vildt godt spil, Okami. Som hvis I kan lide Zelda eller sådan noget, måske ikke altså Breath of the Wild noget lidt af, men hvis I kan lide Zelda-spillene, de gamle Zelda-spil, så er Okami crack. Sygt godt spil. Nå. Men i hvert fald, jeg vil anbefale jer, hvis der er nogen, der ikke forstår det der med, der er nogen, der gider at se e-sport, og de for eksempel er brændt ud på Counter-Strike, fordi Counter-Strike er, selvom det er fedt at se på, ikke specielt nemt for folk, der ikke ser, altså de ikke det, og så fedt ud. Oh shit. Jeg stod bare sådan lige foran, bare sådan, nej, men Counter-Strike er måske ikke så nemt at forstå som mange andre spil, når man, nej, ikke igen. Wow, okay! Nå, så kører du tempoet op, og Jesus Christ! Wow! Jeg vil bare sådan lige sådan, hun kører på very... Jeg kan ikke få et slag ind, mand! Okay, jeg får et slag ind. Wow! Shit! Det er så fedt ud, hun var bare sådan bananas. Nej, Counter-Strike er ikke så nemt at se for mange, tror jeg. Det er forvirrende, hvad der foregår. Hvis man sætter folk til at se kampspil, så er det mega nemt. Altså, det er bare sådan, der er en livsbar på hver side. Der er to spillere. For det meste, hvis ikke det er Smash. altså Smash. Smash Bros. Lad høre, hvad hun siger. I am ready. I am ready also. Vi er med. I am ready. Nå, hvad er det, han laver der? Jeg ved ikke, hvordan han laver det der, og jeg ved ikke, hvad det gør. Bliver han sådan blæst? Eller blæser han nogen? Okay, jeg holder mig... Altså, jeg letter ikke hånden for B. Eller fingeren noget, når mere hånden, den holder fast i controlleren, ikke? Men det bliver sådan... Det er bare B-angreb, når jeg bruger. Ja, også fordi det ser fedt ud. Det er både den der, og så er der korset, den her, og så er der den her. Så det er de tre bedste. Sådan, det er det, der ser fedest ud også. Det er bare sådan, det... Wow. Okay, jeg troede ikke, jeg havde tegnet noget. Der er i hvert fald, men jeg kan virkelig anbefale at prøve at se Evo. Man bliver hurtigt hooked på det. Det nemmeste at se, det er nok Street Fighter, vil jeg sige. Men altså, det er mega vildt at se sådan nogen, der spiller... Jeg kan ikke huske, om Killer Instinct var med sidste år, men Killer Instinct er crazy at se på. Det er bare sådan virvare effekter, mand. Sammen med nogle af de år, hvor de spillede Capcom. Nogle af de her Marvel vs. Capcom-spil og sådan noget. Det er bare sindssygt. Okay, hun var mega nem, men Amen. Jeg tror seriøst, jeg kan nå igennem det her, kan jeg ikke? Det styrer jeg jo selv. Jesus mod Jesus! Det må være den sidste eller næst sidste. I'm back for the people. Okay, han sagde det samme. Hvad? Det er sådan Jesus med lidt mørkere hud og lidt lysere hår. Hvad er det, han siger der? Du bruger det forkerte angreb, Mester Ekel. Vi er Edens have! Vi er Edens have! Hvor er det at se dig, Adam? My god, og Edens træ. Jesus Christ, det her spil sucks. Og det er bare at få det her, og så her. Skal jeg bare mashe? Okay. Wow, han counterede det der. Jesus. Her kommer Jesus. Nej. Hapow! Hadouken! Prøv at se Adam bagved, han er virkelig glad. Han er rimelig buff. Han er rimelig hakket. Han har været en tur i hakkeriet. Hakkedrengene. Tak Martin for alle de der. Hvis I ikke følger Magic Martin på Instagram, så gør det lige. Shout out til dig, Martin. Jeg kan ikke huske, at hedder Magic Martin, for at være helt ærlig. Må jeg spørge mig om. Satan. Nå, man har, det siger jeg, fordi han har lavet en video, hvor han sådan siger, hvad man kan kalde det at blive trænet. Sådan, om man er hakket, eller man tager på hakkeriet, eller et eller andet, alt muligt gøjl. Okay, nu prøver nogle andre knapper nu. Jeg ved godt, det er en helt ny video, jeg ved godt, I gerne bare vil se. Snap. Er vi færdige? Jeg håber virkelig, vi ser sådan en outro med, at Jesus han gik hen og blev... der er en sidste boss! I was going to take you down with Rue the World, come on! Jeg nåede overhovedet ikke læse det første. Boss hedder den bare. Den hedder bare Boss. Okay. det er ikke noget. Er det Infinity Stones bare... Jeg elsker, den bare hedder Boss! Hvor dumt er det, mand? Nå, okay, rimelig dumt spil, jeg ved ikke, hvad jeg forventede. Det her er så godt! Jeg stod imellem det her spil og Apex Legends.
Jeg er så glad for, at jeg valgte det her, i forhold til, hvad jeg skulle optage. Åh, giv mig en perfect. Nej, det skulle jeg ikke sagt. Det skal jeg aldrig sige. Wow, han tæpper vildt langsomt liv. Åh, jeg skiftede knap én gang, mand. Og så sker det her. Jeg er nødt til at holde med mit hjørne. Ej! Wow, han tager vildt mange slag. Det er virkelig åndssvagt. Det er sjovt, de har ikke den der parering, eller det der i andre spil, med at at man lige kan fælde den anden person, når man før... Nej, stop nu det der! Oh shit, det her er ikke så godt. Sådan, hvis man er lige ved dem, så kan man bare fælde dem, hvis de står og er klar til et angreb. Nej, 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 det var unfair, det der, mand. Prøv igen. I forhold til, hvor mange goddamn slag jeg fik ind der, så er det eddermame og bullshit, det der. Han gør så meget mere skade, og så tager så meget... Altså, gør så meget mere skade, har så meget mere liv. Ja, bullshit. Nu holder jeg op i hjørnet her. Nu cheeser vi den. Ej, nu gør den. Åh, tre gange ind. Fire. Der skal så lidt til, mand, når han gør det der. Nu skal jeg parere. Stop med det der. Jeg ved ikke, hvordan han gør det der. Og så skal jeg... Okay, så jeg skal bare imødekomme dem der rimelig hurtigt. Hvorfor han gjorde den forkerte vej der? Ej, hvor er det irriterende der. Det her er faktisk lidt svært. Går jeg virkelig concentration mode over boss? Åh, tre. Ej, fire. Åh, der skal bare... Ja, okay. Okay. Vi gør det samme igen. Det her er cheese, jeg er ligeglad. Det her spil er så dårligt alligevel. Nej, jeg gjorde det forkerte. Og så den her. Han er beredt. Og han kan bruge den der ultimate, der bare tager alt mit liv, mand. Boss. Det er altså lidt vildt, mand. God damn it, mand. I forhold til, hvor meget jeg har ramt ham, så er det her mega bullshit. Åh, han skal ikke for langt væk. Nu bruger han bare det der cheese move igen. Siger jeg. Og det er godt, når han hopper selv. Så kan jeg få ham fire gange eller sådan noget. Tre gange. Jeg elsker, at han bare hedder boss. Kan vi lige finde på en boss? Ja, hvad skal han hedde? Bare boss. Nej, okay. Ja, jeg skal huske, når han gør det. Nej, jeg håber, jeg rammer ham først. Det gjorde jeg ikke. Det er simpelthen så unfair, det der mand. Men nu har han ikke den der mindste. Jeg står med væggen. Nej. Ja. Nej! Nej! Stop så! Yes! Okay, det var bedre, Niels. Det var så lidt tilbage. Hvad nu? No, it's impossible. How would I lose it to you? Uha! Hvad? Var det det? What? Oh, jeg kan spole det mere hurtigt over. Okay. Men hvad? Var det outroen? Er der ikke engang noget med Jesus, der sådan går tilbage, og så vinder en turnering eller et eller andet? Jeg har lige vundet et kampspil med Jesus. Hvor mange firmaer er der indover jer? Er det just noget craft a game? Det her var sygt dårligt. Jesus skin 3! Lad os lige se Jesus skin 3. Det er 1'eren, det er 2'eren. 3'eren, der... Okay. Det er ikke de mest overvældende skin... Altså det... Okay, så han er bare mørkt. Han har lidt mørkere hår, og så... Wow, hold da. Hvad med julemanden? Hvad er han af skins? Ja, okay. Fair nok. Moses, han skifter... Jesus Christ, det her spil er forfærdeligt. Men det er bare standard, ikke? Okay, skifter bare lidt tøj. Hvad mener jeg?
fair nok. Ved I hvad? Lad os lade den ligge ved det. Det var sindssygt dumt. Jeg håber, I vil underholde videoen. I så fald, så giv videoen like. Og så hvis jeg har nogle forslag til, hvad I vil se på kanalen, skal I altid bare sige til. Det her var overraskende sjovt. Jeg ved ikke, om jeg anbefaler, man køber det kun, hvis det er på tilbud. Men det var overraskende sjovt. Vi ses alle sammen. Ej. Wow.